Hej familie, hej venner. Det er lørdag, i går var det fredag. Der var julefrokost. Det var sejt. Kom ind. Oven på sådan en julefrokost, der kan man godt tage et godt bryst. Put ned her. Skål. Ja, juleøl kan bruges til mange ting. Man kan faktisk godt marinere en anden i juleøl. Det gør man sådan her. Låg på, og så på køl. Og så skal jeg vise jer noget. En anden del af anden, som man bruger oven på sådan en dag. En vigtig del af anden. Kom med. Andedu. De er rigtig gode oven på sådan